Jeg har lavet en giveaway. Klik på det øverste link nede i beskrivelsen. Jeg kan mine alt i Minecraft. Det kan jeg altså i dag. Og når jeg siger alt, så er det alt. Det er vand, det er lava, det er portaler. Måske endda dyr. Og så skal vi prøve at se, om vi kan lave armor ud af lava eller vand. Ej, det bliver så spændende. Men jeg skal altså lige starte med at skaffe en pickaxe. Så nu hugger jeg lige det træ her. Og mens jeg lige gør det, så vil jeg lige sige noget meget forfærdeligt. Hele dagen i går, ikke også, der kunne man ikke joine min Minecraft server. Fordi at der var en, der havde crashet den. Og det er jeg bare så ked af. Fordi så kunne jeg jo ikke møde jer derinde og spille med jer i går. Så ej, det er løgn. Ha, du nåede ikke ud. Jeg laver. Så jeg har altså tænkt mig at lave noget inde på serveren i dag. Jeg har tænkt mig at give jer alle sammen, der er pengebyen i dag, kl. 16.00, en ting. Og det er altså en god ting. Det er altså en ting til casinoet. Så jeg vil bare lige alle jer, der joiner server i dag kl. 16.00. Ja, hvis ting alle sammen, der er online der. Okay, jeg skal have en Steam Pickaxe. Sådan der. Nu har jeg nok til det i hvert fald. Sådan der. Så går vi lige herhen. Sådan der. Bum bum. Og når jo IP'en til Minecraft, altså til serveren, er minecraft.dk. Den står også nede i beskrivelsen. Okay. Jeg glæder mig så meget om mor. Eller, okay, der er vand der. Hvordan kommer jeg lige ind? Der. Yes. Oh my god. Ej, nej. Jeg har set Mr. Spell. Mwah. Flytter. Jeg har set Mr. Spyplant lave den her video, og så nogle andre engelske YouTubere, så skud ud til dem. Jeg kunne mega godt tænke mig at prøve at se, det er løgn. Huggede vi lige vand? Jeg troede seriøst ikke, det virkede. Nej. Der er en portal dernede. Okay, jeg tror lige hurtigt, jeg hugger. Hvad skal vi hugge? Skal vi hugge? Vi hugger bare 4, har vi måske nok til et par støvler. Vi mangler kun i den her. Sådan der, så har vi 4 vand. Ej, jeg glæder mig til at se. Okay, vi laver hurtigt crafting table. Og så skal vi altså se, om vi kan lave. Er I klar? Wait, what? Vandstøvler? Vent, hvad? Har jeg vandstøvler på lige? Jeg har vandstøvler. Oh my god. Ej, nej. Kan vi vide, hvad de kan? Kan vi gå på vandet? Kan vi. Hvad med portalen derovre? Kan vi hugge det? Ej, nej, jeg glæder mig til lava. Giv videre, mand. Ej, der er lava der. Okay, der er faktisk. Ej, hvor nice. Ej, vi fik en klokke. Det er løgn. Så kan vi holde villagerne væk. Ej, hvor grineren. Okay, jeg skal lige hurtigt se, om man kan hugge det her. Det håber jeg lidt, men. Ej, det kan man. Prøv at se det der. Vent, hvad? Oh my god, please. Okay. Oh my god, vi fik det. Hvad står der? Teleport anywhere. Okay, skal vi prøve at sætte den? Vi sætter den lige herover. Der. Så hvis vi. Hvad? Kan man så. Oh my god, jeg har en idé. Vi skal bygge et portalhus. Så vi gør altså lige sådan her. Bum. Så gør vi sådan her. Ej, nej. Det her, det bliver altså vildt. Okay, sådan der. Vi sætter døren her. Oh my god, et portalhus. Altså, det. Prøv lige at tænke, hvis man havde det i Minecraft. Nej, jeg skal ikke. Oh my god, jeg var tæt på at forsvinde der. Vi skal have en dør i. Det er 100. Så skal vi også have vinduer i. Vi skal også have vinduer i. Det er meget vigtigt, kan man sige. Det kan man ikke. Nå, så bliver det bare sådan der. Det er også fint. Nej, jeg vil ikke. Ej, det ser dumt ud. Nå, jeg glæder mig til taget så. I det mindste. Vi gør det sådan her. Jeg gør det hurtigt. Times set 0. Og så glæder jeg mig mega meget til at se, om vi kan hugge mere. Fordi I skal nemlig følge med i videoen. Prøv lige at overveje det hus her. Er det ikke sindssygt? Så kan man jo legit lave et hus ud af portal. Og så skal man bare lige passe på med at gå ind i væggen. Prøv at se der. Nej, hvor teleporterer jeg hen nu? Hvis det er et portalhus, hvor kommer jeg så hen? Hvor kommer jeg hen? Jeg kommer ikke noget sted hen. Ej, så bliver man da godt, hvis man kommer til at gå ind i. Ej, nej, hvad skete der? Okay, vi skal til lava. Vi skal se, om vi kan hugge lava. Og så skal vi altså se samtidig med. Vent lige. Jeg hugger lige noget der. Nå, jeg går lige hurtigt i Game Mode Survival. Og så skal vi prøve at se, om vi kan hugge lava. Og hvad kan vi lave med hugget lava? Kan vi bygge et lavahus? Kan vi bygge et vandhus? Hvad sker der, hvis det er, man laver et svær ud af lava? Hvad sker? Kan vi lave en bedrock pickaxe? Hvad med et lava skjold?
Oh my god, det gør vi med det samme. Kom så, jeg ved du kan. Jeg ved du kan. Hej med dig, lille kylling. Så har vi vandbukser på og står med en laveblok. Det her, det er ikke Minecraft. Det er simpelthen ikke normalt. Det er det. Hey, hey du der. Prøv lige at se her, kammerat. Hvis jeg lige kan skubbe dig herhen. Nej, hvad? Gik du igennem den? Hvad skal der lige for det der? Du skal ind i botanen, kammerat. Ej, da da. Hvad? Hvad skete der lige der? Jeg tror lige, at jeg røg tilbage til mit hus. Hvad sker der lige der? Vent. Kan vi sætte vores egen teleporteringer, hvis vi har to blocks? Hvad med lava? Hvordan ser det ud? Kan vi sætte to? Åh, nej. Løb. Lava hus. Åh, hvor er du fin. Åh, nej. Vandhus. Åh, nej. Portalhus. Åh, gud. Hvad har jeg lavet? Åh, nej. Please like den her video. Prøv at se, hvad jeg står med i hånden her. Det er bedrock. Skal vi lige prøve at se, om vi kan lave en bedrock pickaxe? Okay, er I klar? Jeg laver sticks og gør sådan der. Okay, er vi klar? Wait, what? Det er løgn. Hvad kan den her? Kan den? Okay, den her, den er hurtig. Det kan jeg allerede se. Så nu hugger vi lige hurtigt ned under jorden her. Okay, den er rigtig hurtig. Duk. Ej, da. Hvad? Okay, undskyld, hvad? Ej. Okay, hvad? Hvad sker der lige for det der? Er det løgn? Kan vi virkelig hugge hele verden sådan her? Det er jo den sygeste pickaxe, jeg nogensinde har prøvet. Prøv lige at overveje det her. Vi er uovervindelige. Vi er legit uovervindelige. Prøv lige at se. Prøv lige at se alt det loot her. Prøv lige at overveje, hvor meget kul vi har allerede nu. Nu kan vi jo lige lave nogle fakler, så vi kan se, mens vi er hernede. Men prøv lige at tænke, hvis vi når længere ned. Altså prøv at se alt det lapis der, ikke? Så hvis vi lige når endnu længere ned, så kommer der jo måske diamanter. Hvad med bedrock? Okay. Øj, der er noget hernede. Sorry, hvis det er lidt mørkt. Farvel, gutter. Der er bedrock. Mens vi lige er hernede, ikke også, gutter og gutinder, så skal vi lige prøve at se, om vi kan lave et skjold ud af lava. Så vi sender hurtigt et crafting table, og så gør vi sådan der. Og er det ikke sådan her, man laver et skjold? Bum. Nej, hvordan er det, man laver et? Jeg ved, hvordan vi laver et lavaskjold nu. Vi gør bare sådan her. Bum, prøv at se. En laveskjold. Jamen prøv at se, hvor sej jeg ser ud. Wax. Og hvis vi så samtidig har den her bedrock pickaxe med vandstøvler, jamen så er mit liv fuldført. Husk endelig, i dag kl. 16.00, alle online på Pengebyen-serveren får en gratis ting. Jeg kommer til at give det, så I møder samtidig mig derinde. Vi ses inde på serveren. IP'en er nede i beskrivelsen.